Det er selvfølgelig altid hårdt at tale om den aften, som ændrede mit liv fuldstændig, men det kan man ikke rigtig gøre noget ved nu her. Jeg sidder i kørestol efter et uheld, jeg havde i 2019. En aften, hvor jeg kom til at tage en forkert beslutning og hoppe ud for en badebro. Og jeg er lam fra brystet af ned. Det hele er meget mørkt. Samtidig husker jeg et sted sådan meget detaljeret. Jeg var til en studenterfest hos en af mine veninder. Jeg hopper af og lander i vandet. Og lander med hovedet nede i bunden. Og lige da jeg rammer med hovedet, der mærker jeg et sæt i kroppen. Og lige pludselig kan jeg ikke bevæge noget som helst. Jeg når at tænke ned i vandet. Oh fuck. Det her det er ikke godt. Jeg prøver at bevæge mine ben og mine arme. Og der er ikke rigtig noget, der reagerer på det. Altså, det eneste, jeg kan bevæge, det er mit hoved. Det næste, jeg husker, det er, at jeg bliver vendt rundt og fortæller, at jeg ikke kan bevæge noget. Og jeg tror, at jeg gentager min mors nummer om igen. Fordi jeg kan selv mærke det, men det er rigtig, rigtig slemt det her. Så nu skal jeg ikke så meget mere. Førhen der kunne jeg bare en hel masse ting, ligesom alle andre de normale mennesker, hvis man skal sige det sådan. Altså det var et liv med, der var gang i den, og når man ikke har nogen begrænsninger, så er det sgu bare meget nemmere. Man festede og var ung, og havde det sjovt, ikke? Og på Bali og arbejdede i Japan som skiinstruktør, og det var noget af det bedste, jeg har oplevet i mit liv, helt klart. Man kan godt sidde her og sige, at der var livet meget federe. Og det var det nok også på nogle punkter, men jeg er stadig helt den samme op i hovedet, og jeg har bare lidt mere i bagagen nu her, end andre har. Så lærer man en ny måde at gøre ting, og man får hjælp fra højre og venstre. Jeg kan sagtens forstå, at folk tænker, at man måske ikke har lyst til at prøve at leve livet mere, når man ender i sådan en situation, som jeg havner i. Men når man først er tvunget til at leve sådan her, så lærer man at se anderledes på det, og prøve at være til de ting, man nu selv kan. Ting kan ændre sig virkelig hurtigt, og man må bare huske at være til, at man kan de ting, man kan. For eksempel tage ud og rejse, eller tage ud og surf, eller spille noget fodbold med nogle venner, eller det kan være nogle små ting, som man ikke lige tænker, at man skal gøre nu, fordi det kan man bare gøre i morgen. Og så lige pludselig, så kan man ikke det mere. Jeg er slet ikke bange for, hvad der skal ske i fremtiden med mig, at jeg ikke kan nogen ting. Selvfølgelig er min drøm jo, største drøm er at komme op og gå igen og kunne de ting, jeg kunne førhen. Og det der er måske også en drøm, der godt kunne gå i opfyldelse, men man skal aldrig sige aldrig. Men hvis det er, at det ikke sker, så min drøm er stadig at få det bedste ud af livet, og at jeg kan gøre en forskel og hjælpe nogle andre